Velkommen. Lige nu er over 1 million mennesker i Vladimir Putins dyrebare kronjuvel blevet kastet ud i totalt mørke. Jeg taler om Krim. Krim brænder, elnettet svigter, og en masseflugt af panikslagne russiske borgere er netop stødt på en skræmmende blindgyde. Men det mest vanvittige ved denne katastrofe er faktisk, hvordan Ukraine formåede at gøre det. I løbet af de sidste 48 timer har ukrainske styrker udført en sand mesterpræstation i psykologisk krigsførelse og taktisk vildledning. De satte en kæmpe fælde, og det russiske militær gik direkte ind i den uden at ane noget. Nu er vigtige forsyningslinjer afskåret. Ejendomspriserne kollapser, og alvorlige brændstofmangler betyder, at tusindvis af flygtende russere bogstaveligt talt er fanget på denne halvø. Situationen forværres så hurtigt, at toprussiske propagandister for første gang i hele denne krig desperat forsøger at overbevise offentligheden om, at Putin ikke vil miste sin største geopolitiske gevinst. Så i denne video gennemgår vi præcis, hvad det var for en fælde Ukraine satte for Rusland, det russiske logistiksammenbrud, og hvordan internettet laver memes omkring det, til de må give efter. Hej, mit navn er Sam, og i dag skal vi finde ud af, hvordan vi er endt her. Mere specifikt, hvordan vi er endt her på Krim. For at forstå, hvorfor nattens angreb virkede, er vi nødt til at forstå den opsætning, der gjorde det muligt. Så lad os gå tilbage til for 2 nætter siden, den 21. juni. Det var natten, hvor det hele startede, og det viste sig at være en af de mest elegante strategiske bedrag, vi har set indtil videre i denne krig. Om natten den 21. udførte de ukrainske styrker et præcisionsangreb, der ikke kun gik efter raffinaderier eller brændstofdepoter. Det er noget, Ukraine har gjort regelmæssigt. Men de gik efter én ting, som Rusland virkelig har brug for, nemlig de russiske luftforsvar. Se denne rapport. De ødelagde 4 radarstationer, der tilhører Ruslands S-4 luftforsvarsmissilsystemer. Og oveni det ødelagde de 2 Pantsir-kanon- og missilsystemer, som Rusland brugte. Disse systemer var virkelig vigtige, fordi alle 6 var placeret på Kertjbroen, broen der forbandt det russiske fastland med det besatte Krim. Nu vil jeg have jer til at forestille jer noget. Forestil dig, at du er en russisk general, og du lige har set dette angreb finde sted. Et angreb, der med succes fjernede 6 af dine luftforsvarssystemer, som var placeret på denne bro, som Putin desperat ønsker at beskytte. Hvad tænker du? Du tænker sikkert, at Ukraine vil gå efter broen lige efter de har fjernet luftforsvaret. Faktisk sagde mange mennesker, inklusive mig selv og folk, der er meget klogere end mig, som den tidligere Navy SEAL Chuck Farr, det samme. Broen var et let mål, så det er præcis der Ukraine vil slå til næste gang. Og det er netop derfor, Rusland begyndte at gå i panik. Russiske generaler begyndte at gå i panik. Og vi har faktisk satellitoptagelser, der viser præcis, hvad de gjorde bagefter. Disse satellitbilleder blev taget inden for få timer efter angrebet den 21. juni. Du kan se russiske mandskaber skynde sig at forstærke broens forsvar. De byggede beskyttende barrierer, de udskiftede luftforsvar, der var blevet ødelagt, og de indsatte også flådeforsvar, så Ukraine ikke kan bruge for eksempel en søbaseret drone til at ødelægge bunden af broen. Kreml forberedte sig på et åbenlyst kommende angreb på selve broen, men Ukraine planlagde i al stilhed at ramme noget helt andet. Ser du, selvom de luftforsvar, som Ukraine tidligere havde ødelagt, var placeret på Kertjbroen, beskyttede de hele halvøen. Og nu hvor det luftforsvar var væk, betød det, at der var mange flere muligheder på Krimhalvøen, som Ukraine kunne gå efter. Det var præcis det, Ukraine gjorde. Se på dette kort. Dette er kortet over Ukrains droneaktivitet fra i nat. Angrebene var primært rettet mod Krim og det sydlige Rusland. Og her er, hvordan det så ud efter angrebet. Den brand, du ser der, ja, det er Kerch termiske kraftværk, det største kraftværk i det østlige Krim. Nu producerer det kraftværk en masse energi i form af ild, men desværre kan Rusland ikke bruge det til at oplyse huse. Resultatet af dette angreb er det, vi åbnede vores video med. Mere end 1 million krimere uden strøm. Og dette er en halvø med en befolkning på 2,4 millioner mennesker. Det betyder, at halvdelen af befolkningen simpelthen ikke har strøm. Russiske embedsmænd påstår offentligt, at strømafbrydelsen skyldes en fejl i elnettet. Men røgen, som du ser på din skærm, fortæller en helt anden historie. Faktisk er røgen så massiv, at du kan se den fra omkring 48 km væk, hvis du er på halvøen. Du kan også se den fra NASA-satellitter til branddetektion, som sandsynligvis er millioner af miles oppe i himlen. Og gæt hvad?
Dette var ikke det eneste kraftværk, som Ukraine gik efter. Her er det fulde billede af, hvad Ukraine ramte i nat, bare når det gælder kraftværker. Der er andre mål, som vi gennemgår om et øjeblik, men prøv bare at tælle de kraftværker, som Chokfar har lavet kortet over. Jeg tæller mindst 4 separate elektriske anlæg på tværs af halvøen på én enkelt nat. Det er præcis derfor, at over 1 million mennesker ikke har strøm. Faktisk har vi et klip af et af angrebene, der finder sted. Se her. Dette blev offentliggjort af en russisk beboer på Krim. Нам пизда. We are fucked. Нам пизда. Det er det. Vi er fuldstændig fucked. Mine hænder ryster. Så hvis du er en russer, der bor på Krim lige nu, er det oplagte svar at tage afsted, pakke dine ting og bare komme afsted, tage tilbage til sikkerhed, hvilket ville være meget, meget langt væk. Men desværre har du brug for brændstof for at køre en bil. Du har brug for brændstof for at tage toget, måske endda brændstof for at komme med et fly. Men jeg tror, at flytrafikken stort set er lukket ned på Krim. Så du kan faktisk ikke rigtig tage nogen steder hen. Og det er ikke bare mig, der gætter. Faktisk har vi klip fra en Moskva-borger, der sidder fast på Krim lige nu. Og de siger præcis det samme. Se selv. Vi ankom til stationen, men det her er ikke en station. Det er slet ikke en station. Vi står midt i ingenting, omgivet af klipper. Det her er bare totalt skrald. Gud, hvorfor er jeg her? Jeg vil tilbage til Moskva. Hvad er det her for nogle ruiner? Bare en sidebemærkning til alle, der ser med og er fra Moskva. Ud fra det, jeg ser, tror jeg stadig, at Krim faktisk kan være mere sikker end Moskva. Vi så lige et oliedepot lige skudt op i luften, så Moskva ser ikke særlig sikker ud, i hvert fald ikke for mig. Offentligt det her har Ukraine også meddelt, at de har ødelagt en jernbanebro over Nordkrimkanalen i det nordlige Krim. Denne bro er en del af en transportkorridor, der bruges til at flytte fragtressourcer og endda militært udstyr i 2 retninger. Den går fra Rusland til Krim for at forsyne styrkerne ved frontlinjerne. Oven i det flytter den også ting rundt på halvøen, så det russiske militær kan opretholde sig selv. Nu er den rute dog lukket af på grund af det ukrainske angreb, der fandt sted i nat. Dette er en del af den ukrainske kampagne, som vi har dækket før. Den kaldes logistisk nedlukning. Og gæt hvad? Den går virkelig efter de russiske forsyningslinjer. Ukraine startede denne operation for at ramme Ruslands militære logistik. Men nu hvor Rusland har svært ved at forsyne tropperne på frontlinjen, bruger de civile logistiske ruter eller civile lastbiler, civile, hvad end de kan bruge til at forsyne militæret. Og det skaber et problem for russiske borgere, der bor på Krim, fordi de nu står over for mangel på alt muligt. Maden slipper op, smøret slipper op, ja, hvad end du kan forestille dig. Prøv bare at lytte til dette klip, som en russisk kvinde har offentliggjort inden for Krim, og hvordan hverdagen er blevet en kamp. Jeg hader at spørge, men spreder denne panik over benzin så også til alt andet? Vi kom til butikken og gik hen til kødafdelingen. Hvad kan du få her? Kun vinger, som ingen vil have. Hvor er alt det andet? Forstå. Det er uklart. Enten er det bare udsolgt, eller også er panikken også begyndt omkring madvarer. Nu skaber denne samme operation også problemer inde i Rusland, ikke kun i de besatte områder. Og russiske borgere står over for mange mangler, ikke kun på brændstof, men stort set alt, hvad du kan komme i tanke om. Men før vi dykker ned i det større strategiske billede af, hvad alt dette betyder, har vi brug for en hurtig meme-pause. Sidste gang kunne I virkelig godt lide dette segment, så jeg har flere memes. Som I ved, elsker internettet at have det sjovt. Og gæt hvad? På grund af alle de ukrainske angreb, som Putin står overfor, har internettet fundet på nyt indhold. Så lad os tage et kig. Nu kommer den vigtige del. Som Sun Tzu sagde i Krigens Kunst, lav memes om dem indtil de græder, og lav så memes om, at de græder. Det er sådan, man vinder en krig, og det er præcis det, ukrainerne gør. Nu med de memes, der dukker op, har vi kun én regel. Hvis du kan lide nogle af memesene, så fortæl mig nedenfor i kommentarerne, hvilken der er din favorit. Og hvis du ikke allerede abonnerer, så husk at trykke på abonner-knappen. Lad os nu se på memesene. Den første vi har er fra den største russiske propagandist, der findes. Og han siger, at angrebet i Moskva, ja, det var ikke et ukrainsk angreb. Det er bare en SSO, ligesom den SMO, som Putin startede. Men denne gang er det en særlig røgslørsoperation. Jeg ved godt, folk laver sjov med det her, men jeg har på fornemmelsen, at Rusland snart vil begynde at bruge det som en undskyldning. En officiel undskyldning i øvrigt. Næste, vi har en, der åbner en champagneflaske, og proppen flyver bare ud af denne verden. Ret sjovt.
Og den sidste, det her det er måske min favorit, fordi jeg plejede at spille meget. Vi har en ny plakat for Angry Birds 2026. Jeg har på fornemmelsen, at Rusland ikke kommer til at nyde det her spil særlig meget. Og til sidst har vi min favorit. Det er Putin selv. Putin siger: "Jeg lovede jer, at vi ikke længere kun er kendt som Kinas tankstation. Men der er en drejning. Nu bliver det faktisk til virkelighed. Det er ikke længere bare en meme. På grund af ukrainske droneangreb bliver Rusland faktisk tvunget til at importere olie. De forbyder ikke bare eksport, de importerer nu olie fra andre lande. Det er verdens næststørste oliereserveland, og nu importerer de. Jeg gætter på, at Putin er en sjældenhed, når det kommer til politikere. Han holder faktisk sine løfter, bare ikke på den måde, nogen ville have troet, han ville." Skriv dit yndlingsmeme i kommentarerne nedenfor. Lad os nu vende tilbage til den seriøse del af historien. Nu, som I nok har gættet, på grund af alle de angreb, som Krim bliver udsat for, nyder russiske borgere bare ikke halvøen, som de plejede. Det plejede at være et populært feriested, hvor folk tog hen for at, glemme deres problemer. Men gæt hvad? Nu siger russerne, at det bare ikke føles det samme længere. Selvom vejret er det samme, det er dejligt og smukt. De mennesker, der er på halvøen, ja, de har ikke den samme glæde i øjnene, som de havde før. Men før vi går videre til det klip, har jeg en vigtig besked til jer. Her er noget, de fleste ikke er klar over om Medicare. Og det er faktisk noget, jeg først for nylig fandt ud af. Medicare-systemet er designet til at forvirre dig. Du får breve, du får robocalls, reklamer fra alle retninger. Og mange af de mailere, der er derude, ja, de er motiveret af de store forsikringsselskaber, hvilket betyder, at deres råd ikke altid er i din bedste interesse. Det er derfor, jeg i dag vil fortælle jer om vores partner, Chapter. Chapter er fuldstændig uafhængig. Det betyder, at de ikke bliver betalt for at fremhæve en plan frem for en anden. Faktisk er de eneste Medicare-rådgivere, der kan sammenligne alle planer på landsplan. Så det betyder, at du faktisk ser alle dine muligheder. Og her er sagen. Hvis du allerede har den rigtige plan, vil de fortælle dig det. Men hvis du ikke har den rigtige plan, vil de faktisk hjælpe dig med at skifte til den rigtige plan. Det er den slags mennesker, de er. Sidste år sparede folk, der skiftede med Chapter, i gennemsnit $1,100. Det er mange penge. Og det bedste af det hele er, at det er gratis og tager under 20 minutter. Du skal bare ringe til 541 3590 903. Eller gå til askchapter.org/basics. Igen, nummeret er 541 3590 903. Det tager mindre end 20 minutter, og det kan potentielt spare dig for tusindvis af dollars. Nu skal vi høre denne besked fra Krim, hvor en russisk indbygger fortæller, hvorfor hun bare føler, at noget har ændret sig. Lyt med. Du ved, på det seneste føler jeg, at... Du ved, på det seneste kan man opleve en lidt dekadent stemning, føle sig undertrykt, måske endda deprimeret. Det er svært at sige, hvad det skyldes. Det er selvfølgelig meget svært at analysere, hvad det hænger sammen med. Måske er det værd at rydde op i kosten. Udelukke sukker. Måske tilføje C-vitamin-tilskud. Det er ret svært at forstå. Tilsyneladende bor du på Krim. Der er sol, der er hav. Hvad er der galt? Hvad mangler der? At være rolig, glad. Det er slet ikke særlig klart. Ærligt talt. Så lad os nu rette vores fokus mod det større billede. Hvad betyder det her for Putin og Krim? Kan Rusland faktisk holde fast i det? Her er en rigtig god analyse fra Sean Penard. Tag et kig. Krim begynder at føles som et Mariupol-øjeblik for Rusland. Brændstofmangel spreder sig over hele halvøen. Angreb rammer logistikken, og Kertsbroen ser nu ud til at være højere på Ukraines målliste end på noget andet tidspunkt i krigen. Vi hører også fra pålidelige lokale kilder, at ejendomspriserne bliver kraftigt nedsat, da russere forsøger at forlade halvøen og tager, hvad de kan få for lejligheder, før situationen forværres yderligere. I årevis blev Krim præsenteret som Putins største geopolitiske triumf og hjemsted for den eftertragtede Sortehavsflåde. I dag står halvøen over for brændstofmangel, transportforstyrrelser og voksende økonomisk usikkerhed, og nu endda også opgivelse. Broen, du ser på din skærm, er mere end infrastruktur. Den er et symbol. Hvis den blev gjort ubrugelig i en længere periode, ville de militære konsekvenser være betydelige, og de politiske konsekvenser kunne være endnu større, især for Putin. Den sidste sætning er meget vigtig. For Putin, som vi har dækket før, er Krim meget mere end bare territorium. Det var denne halvø, han erobrede. Hans politiske meningsmålinger vendte grundlæggende. Den russiske befolkning var ikke særlig begejstret for ham før 2014, fordi han netop havde taget en hidtil uset tredje periode som præsident.
Rusland mente, at landet var på vej tilbage til sovjettiden, hvor en zar ville regere landet, indtil han døde. At overtage Krim ændrede dog på det, fordi russerne var stolte af at tage dette territorium tilbage, som de mener tilhører Rusland. Men nu, hvis Putin faktisk mister det, ja, så bliver det et stort problem, fordi han startede denne særlige militæroperation for at beskytte Rusland, og det er ikke helt sådan, det udspiller sig. Det er derfor, vi ser noget unikt på russiske sociale medier. Propagandister forklarer folk, hvorfor Rusland aldrig vil tabe Krim, og det er noget, vi ikke har set før. Det er interessant, at de taler om det nu, netop når Ukraine i bund og grund strammer grebet om logistikken omkring halvøen. Lyt med på dette klip. Så hvem vil Krim i sidste ende tilhøre? Sagen er den, at jeg på det seneste har set på TikTok og Instagram, at ukrainere fremmer ideen om, at de vil tage Krim tilbage inden sommerens udgang. Men lad os se på tingene fra et mere alternativt perspektiv. Officielt har domstolen i Haag anerkendt Krim som russisk. For det andet kræver erobring af territorium, infanteri og mandskab. Og som vi ved, er Ukraine allerede løbet tør for mænd. Det eneste, de kan gøre, er at terrorisere halvøen med droner. Ja, selvfølgelig. Droner er skræmmende. De forårsager skade og økonomiske tab, men det er umuligt at erobre territorium med droner alene. For det tredje, lad os se på situationen langs frontlinjen. Uanset hvor meget ukrainerne måske ikke ønsker det, gør den russiske hær fremskridt langs frontlinjen. For eksempel blev Konstantinovka for nylig erobret, som havde været under ukrainsk kontrol siden 2014. Men vigtigst af alt, så har befolkningen på Krim allerede været igennem vand- og strømblokaderne. Og jeg tror, at de vil helt sikkert også kunne klare en brændstofblokade. Formålet med alle disse angreb er at destabilisere befolkningen i den russiske føderation og skabe panik blandt folk. Derfor bør du vurdere alt, hvad du ser på internettet med et kritisk blik og drage dine egne konklusioner derefter. Og nu vil jeg se på, hvordan de russiske statslige medier overhovedet forsøger at dække alt dette. For på et tidspunkt bryder de løgne, de fortæller den russiske offentlighed, simpelthen sammen under virkelighedens vægt. Folk kan se, hvad der sker på Krim, og de kan høre fra folk, der flygter fra halvøen, hvorfor de er nødt til at forlade den. Og det er præcis derfor, det er vigtigt at følge med i de russiske statslige medier. Så lyt med på dette klip. Det bringer os videre til emnet om ukrainske droneangreb på Krim og mange dele af Rusland. Det er tydeligvis en stor bekymring for Moskva. Som Nezavisimaya Gazeta minder os om, angreb flere droner Moskvas olieraffinaderi i torsdags. Kommersant rapporterer om angreb på halvøen. Krim angrebet af droner. Angreb blev udført mod blandt andet færgen ved Kertj-overfarten, olieterminalen og flere andre energiinfrastrukturanlæg. Myndighederne oplyste, at 4 personer blev dræbt og 28 andre såret. Tilbage til Nezavisimaya Gazeta, som fortæller os, at salget af brændstof til offentligheden samt udlevering via russiske kuponer er blevet suspenderet på Krim. Brændstof vil kun blive udleveret til statslige tjenester, der sikrer republikkens vitale funktioner og sikkerhed. Desuden er der nu problemer med elektriciteten på Krim. Hovedbudskabet i de russiske aviser er fortsat: ja, der er problemer, det indrømmer vi, men russere bør ikke gå i panik. Sådan lyder det i dag i Moskovskij Komsomolets, som siger, at de ukrainske droneangreb har til formål at skabe en følelse af krise blandt russere og en følelse af indlært hjælpeløshed. Indlært hjælpeløshed er en accept af nederlag, men der er ingen grund til et sådant nederlag. De seneste angreb fra Kiev har ikke ændret den geopolitiske virkelighed. Rusland er stadig en af de 2 største atommagter. Rusland er stadig stærkere end Ukraine på alle måder. Zelensky forsøger at genoprette balancen ved at bruge asymmetrisk krigsførelse mod Moskva. Vi må ikke spille efter de regler, som vores geopolitiske fjender forsøger at tvinge ned over vores land og dets folk. Reglerne skal være vores egne. Nu er vores sidste historie faktisk et uddrag fra en eksklusiv video, som vi lavede med den tidligere Navy SEAL, Chuck Farr. Det er Battlefield Breakdown, hvor han bare gennemgår rigtige klip, der kommer fra Ukraine. Dette blev faktisk offentliggjort på vores hjemmeside for noget tid siden, så bliv ikke overrasket, hvis jeg ser lidt yngre ud. Se med. Det her er ukrainske antiluftskytskanoner, og det ser bare ud, som om det er taget ud af en film. En slags animation. Ja, så det vi kigger på der er AAA luftværnsartilleri. Og det vil være alt fra 20 til 40 mm antiluftskytsild. Og når du lytter til, lydene af det, kan du høre et bestemt skyts gå chok,
chok, chok. Det er sandsynligvis en radarstyret kanon, for hvis du kun vil skyde 3 kugler ad gangen, vil du være sikker på, at du sigter rigtigt. Men det er et ret godt eksempel på det, der kaldes ildvolumen. Disse ting bruges for det meste til at skyde på denne måde, mest mod Shahid-droner, som er noget mere forudsigelige, og de er langsomme. Og der kan du faktisk se en projektør, der lyser op. Og igen projektøren, ligesom under 2. verdenskrig, de prøver at identificere målet, oplyse det. Og der har vi noget, der brænder og må ned, så det var et direkte træf der. Så det er den samme kanon, de ville bruge mod missiler, eller ville det være noget andet? Når det her er kortdistance luftforsvarssystemer til antiluftskyts. Den kunne bruges mod et krydsermissil, men det vil være lidt som et heldigt træf. Der er dog en række meget avancerede antiluftskytssystemer i Ukraine. Et af dem hedder Skynex-systemet, og det er nærmest taget direkte ud af Terminator. Det er en fuldt AI-fungerende autonom automatkanon, der styres af radar. Så du kan sætte denne ting op, programmere, hvad du vil have den til at forsvare, tænde for kontakten, og så vil den finde, låse sig fast på og engagere alt, der flyver ind i dens område. Så noget af det, du ser, er sandsynligvis også Skynex-batterier. Men det, du ser her, er som det sidste forsvar mod luftangreb, hvilket er antiluftskyts. I ved, du har langtrækkende luftforsvarssystemer som Patriot, kortere rækkevidde som NASAMS og Krogtel. Og så endnu kortere rækkevidde som Stinger-missiler. Og den sidste forsvarslinje er antiluftskyts som dette. Så hvis du vil se resten af den video, eller hvis du bare vil se mere eksklusivt indhold, som vi udgiver til medlemmer, ja, så kan du blive medlem lige nu ved at klikke på Bliv medlem-knappen nedenfor, eller ved at gå til basicsinsider.com. Din støtte gør det muligt for os at fortsætte med at lave disse videoer, og til gengæld får du masser af eksklusivt indhold som dette. Så bliv medlem i dag og få adgang med det samme.